Royal Run, det er den største skamplet på os som folkefærd. Det mener jeg 1000%. Altså, hvor doven er du, at du skal have en kongelig med ud, før du gider løbe en tur? Hvad fanden foregår der? Man kan da bare rejse op og løbe en tur. Alle kan da gøre det. Nej, jeg gør det, hvis kongen gør det. Hvad for noget? Ja, det er karsygdomme. Kan ikke motivere de her mennesker, mand? Før de gider løbe en tur, hele byen skal komme, ikke? Altså, hele byen skal spærres af. TV2 News skal komme med deres kamera. Flyv prinsen ind. Mor har taget løbetights på. Hvad fanden er der foregår? Hvad når du skal slå græs? Elton John kommer og spille. Hvad fanden er det for noget? Og lad os lige være ærlige, ikke? Dem, der har løbet til Royal Running, de er gået og løbet så tit. Det er de. Hvis det handler om at få dem ud at løbe, skulle så ikke lige udnytte situationen og sige, ja, I troede, det var 3 hyggekilometer med prinsen. I tager fejl. 42. Kom afsted. Ja, det er nu. Der er 30 sekunder til at slippe hundene løs. I går bare i gang.